Den nye Batman-film The Dark Knight slår alle salgsrekorder. I den forgangne weekend har Batman solgt biografbilletter for $155 millioner. Så meget har en film aldrig tidligere indspillet i åbningsweekenden. Det er trods den lave dollarkurs immervæk sådan 725 millioner gode danske kroner. Det er der en slags penge efter bare et par dage i biffen. Og kassesuccesen i USA skaber også jubel herhjemme, især i Struer. For Batman kan rigtig godt lide dansk design hjemme i sin stue. Batman blafrer allerede på lærredet i Danmark, men selvom den 6. Batman-film ikke har haft premiere endnu, så er den populær, ikke mindst hos B&O i Struer. Batman-film den bliver set af 1,3 milliarder seere på verdensplan. Det vil sige, at det er op imod hver fjerde indbygger på den her planet, der ser Batman-filmen. Og det siger sig selv, at det er ubetaleligt at få eksponeret sine produkter i en film, der bliver set af så mange. Bruce Wayne, Batmans alter ego, eller er det omvendt? The Lamborghini det. Han har B&O-fjernsyn i Penthouse-lejligheden, og den skal vi vist lige have igen. Produktplacering i Hollywoods store film koster normalt millioner af dollars, fordi vi som forbrugere ikke har reklameparaderne oppe. Hvis vi sidder i en biografsal, så sidder vi upåvirket, uforstyrret i et lukket miljø og er dybt involveret og optaget af det, der foregår op på skærmen. Der er altså ikke nogen forstyrrende elementer som telefoner eller naboer, der sidder og snakker til en. Det er med andre ord et rent øjeblik for en annoncør at være til stede. Jamen det har vi ikke betalt noget for. Vi har simpelthen et princip, der siger, at vi betaler aldrig for den slags, men vi vil meget gerne låne ting ud, når nogen kommer og spørger. Selvom B&O ikke betaler direkte for produkterne, er Batman-succesen ikke kommet af sig selv. Vi arbejder sammen med et professionelt bureau i Los Angeles, som varetager vores interesser i Hollywood på det her område. De sidder jo helt systematisk og følger med i, hvilke store nye film kommer op, hvilke nye store spændende tv-serier kommer op. Den nye Batman-film The Dark Knight har premiere herhjemme i Danmark på onsdag. Så ved du det, Ulla.